Tag safari-hatten på og rejs med tilbage i tiden. Fordi i dag, gutter og unlocker vi nemlig et helt nyt område i vores museum. Kalder man det unlocker? Vi køber et nyt område, nemlig et område fyldt med dinosaurer. Så lad os komme i gang. Madkasse, drikkedunk, badhåndklæde, t-shirt, det samt meget andet, kan findes på tonskjolder.dk/merch. Link i beskrivelsen. Her står vi foran det mægtigste museum nogensinde. Eller det vil i hvert fald være, hvis det var, det var bygget i Rom. Og at det var færdiggjort. Oh, og by the way, apropos Rom, ikke også, gutter, Rom blev ikke bygget på en dag. Og derfor så blev vi heller ikke færdige med det her museum i forrige episode. Men udover at vi ikke blev færdige, ikke også, så er der faktisk også kommet nye områder til spil. Der er nemlig kommet et rumområde, så jeg glæder mig sygt meget til. Og så inden vi lige går ordentligt i gang, ikke også, gutter, så er lige nogle ting, jeg gerne lige vil. Fordi i forrige episode, der spurgte jeg jer omkring, om vi skulle gøre alle de her genstande i vores museum, ja, gør dem gyldne. Og der var super mange af jer, der skrev Totten, det skal vi gøre. Men det kommer vi ikke til alligevel. Vi kommer ikke til det alligevel. I hvert fald ikke i dag. Måske næste gang. Nu må vi se. Fordi i dag, gutter og gutinder, har jeg nemlig besluttet mig for en anden ting. Her i midten af museet har vi en super tom plads, ikke også? Og på den super tomme plads, der kan man købe en T-Rex dinosaur til 700 Robux, ikke også? Rimelig mange Robux for en dinosaur i midten af vores museum. Men vi kommer til at gøre det, vi kommer til at købe den. Men ikke før lidt senere i episoden. Hvorfor? Jo, det er så, jeg har noget at glæde til. Det er faktisk ikke andet. Og noget, jeg kan glæde mig til, fordi jeg tænker, det vi skal gøre inden dag, ikke også? Det er, at vi skal sætte os selv et mål for, hvad for nogle ting, vi skal unlocke. Men først, lad os lige få samlet alle pengene, vi har i vores museum. Fordi der er jo alle de her forskellige områder, temaområder, tror jeg faktisk, man kalder dem, ikke også? Hvor det er, at de har sin egen lille pengeautomat, hvor de samler penge sammen. Det er som om, folk de kommer ind i museum og tænker, ej, der er en gylden ostepops, ikke også? Og så donerer de lige nogle penge. Det er sådan, museum fungerer, ikke også? I hvert fald, hvis jeg lavede et museum. Men vi var faktisk i gang med noget i forrige episode, ikke også? Det er jer, der ikke har set forrige episode af det her, ikke også? Vi laver lige et kæmpe overview af det. Men jeg vil stadig anbefale jer at se første episode, fordi der starter vi ligesom op med det hele, ikke også? Men herover, der har vi jo det geografiske område. Og det er det område, hvor der er bjerge, som er genbrugt igen og igen og igen rigtig mange gange, ikke også? Så har vi her det egyptiske område, hvor vi har den falske svings med næse. Den rigtige svings er nemlig ikke nogen næse, den faldt af i regnvejr, eller det gjorde den ikke vel. Men lad os bare sige, den gjorde det. Og så har vi også det her kæmpemæssige rumområde, ikke også? Hvor vi har en flyvende hømhøm og nogle andre mærkelige planeter. Hvad make gold? Måske burde vi lave solsystemet gylden på et tidspunkt. Jeg tror ærligt, det er sådan. Lad os nu sige, at den der genstand er 1000 hver gang, der kommer penge ind, ikke også? Så laver vi golden, så er måske 2000 hver gang. Men hvis den der over fan her, ikke også? Det er måske bare, jeg ved ikke, 50 hver gang, ikke også? Om så man laver den golden sådan 100 hver. Ja, jeg tror umiddelbart, det er sådan, det fungerer. Det er bare sådan tilfældige numre, jeg hiver ud af ærmet, ikke også? Men jeg tror umiddelbart, det er sådan, det fungerer. Så det vil sige, at de dyre ting, f.eks. malerierne, det er dem, der kan svare sig og gøre golden først. Jeg er ikke 100% sikker. Og så apropos malerier, lad os lige få købt alt det her, okay? Det her, det er godt nok den kedelige opgave. Jeg er ikke ligefrem den der til kunst, okay? Eller jeg er i hvert fald ikke til at kigge på det. Jeg kan godt selv finde ud af at lave kunst. Ja, okay, det er bare et maleri. Men 135.000 for Colorful Stair Sculpture. Lad os lige få samlet 135.000 sammen. Men der er jo kommet det her nye romerområde. Og det må nærmest være herude af, at det er kommet, ikke også? Jeg så godt, der var noget her i forrige episode også. Men der er kommet noget nyt siden forrige episode. Der er nemlig kommet den her romerupdate. Det kunne også være, at vores museum gik opad på et tidspunkt. Ja, så man fik udvidet den vej. Og lad os prøve at smutte herover. Det er den sidste, ikke også? Ind i det her kedelige område. Okay. Ved du gerne lave den her gyldne? Ved hvad, vi bliver nødt til at lave den her gylden. Er vi ikke? Altså seriøst, det gør vi. Vi gør lige den gylden. Så er det alle sammen gyldne prikker. Ja, det er meget farvig trappe af guldbloks, tror jeg, man vil kalde det, ikke også? Jeg håber, det der, det gav os rigtig mange ekstra monetas. Vi kan lige prøve at kigge på det, ikke også? Jeg har ingen anelse om det her, det gav os ekstra monetas. Der ligger allerede 44, 45, 46.000 deri. Men hvad er det? Åh, nej, endnu flere malerier. Det gider jeg ikke. Der er ikke noget mere kedeligt malerier. Vi har ikke engang råd til at købe det jo. Ved hvad, jeg burde have gjort? Jeg burde have stået FK herinde i spillet, og så bare genereret en masse monetas, ikke også? Men så er det sådan lidt,
Hvorfor så spille Tycoon, hvis du bare står FK, ikke også? Altså? Tycoons, det er jo sådan nogle FK-maskiner, kan man kalde det, sådan idle games. Men jeg kan stadig super godt lide sådan at løbe rundt og være aktiv inde i spillene. Og så lad os se her, er Painting Skylight og Painting Light kommer altså... afløs vindue. Men hvorfor er det, at... Okay, det forstår jeg ikke. Når der er opsat falske væg, for at væggene passer bedre til, hvordan malerierne skal... Sådan det fungerer. Jeg tror umiddelbart, det er sådan, det fungerer, ikke også? Så køb den til 90.000 for det der, man. Det der, det er et spejl, der er gået i stykker. Det vil jeg ikke betale 90.000 for. Det der, det er en anden, der har næseblod, og så kom lidt for tæt på det der maleri. Ellers er en, der sådan klasket mig om at lade, ikke også? Ind på et tom lærred. Ja, det er 100p det der. Vi har ikke engang råd til den der. Jamen, det er super jo. Jeg tror heldigvis, det er det sidste maleri, vi mangler. Og der mangler vi 38.000 eller cirka der omkring. Her. Jeg skal ærligt erkende, ikke også, Gudukudinda. Jeg kan simpelthen ikke vente på, at vi skal unlock det der rumområde. Jeg har lidt en forventning om, vi gør det i dag. Nu må vi lige se, ikke også. Det kommer an på, hvor langt hen det er. Og hvor mange city sculpture stands, vi skal have, man. Hvad så er der en eller anden city skulptur? Hvis I nogensinde... kommer til at styre en bank, ikke også? Så sørg lige for, at jeres betalingsapparater kører online. Det vil sige, at I bare kan hæve pengene online og så videre. I skal ikke tænke på at gå decideret fysisk hen til pengemaskinerne, ikke også? Det virker lidt smule gammeldags, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg tror faktisk, at vi prøver at købe dinosauren, inden det er, at vi har fuldt ud færdiggjort. Eller når vi har fuldt ud færdiggjort museet. Det er enten eller. Det er fint, Torten. Der er heller ikke andre valg, vel? Men nej, det er sådan... Hvad? 260.000, man? Jeg føler mig allerede skamet. Og jeg ejer museet. Har jeg nogensinde overvejet, hvor dyrt det var at have opstartet jeres eget museum? Nå ikke? Jamen, 40.000 herovre, man. Øj, så vi er ved at være råd nu. Lad os prøve at kigge på det. Og... City Sculpture. Jeg er ikke særlig, hvad man kalder det, forbløffet. Det er nok det ord, man bruger, ikke også? Jeg er ikke særlig forbløffet over det. Hvad er det næste? Vi kan købe mad, tingelingeling. Hvad mener den, man? Så er der en backwall her. Er vi i gang med at lave kantiner og alt muligt? Det bliver så... Er det en anden etage, vi er ved at se? Det håber jeg ikke. Eller... Både og håber jeg det er, ikke også, men yes, food. Så selve rumområdet er ikke her. Nå, der er selvfølgelig også akvarium og alt muligt, det havde jeg glemt. Yikes, man. Det bliver jo vanvittigt dyrt. Så vi har 183.000 lige nu. Spørgsmålet det er, hvor meget tror jeg, vi skal samle sammen, spare op, for at vi kan købe alt i spillet. Personligt tror jeg, vi lander på sådan, ved jeg ikke, 4 millioner, sådan skud for tasken. Det kan også være, det er langt fra, man. Så lad os prøve at købe. Vi kan kun shop! Ja. Køb alt det her. Det ser lækkert ud. Vent. Okay, jeg tror lige, det der er underspiseligt. Det er det ikke. Det er en ikke... Det er en fuglered nøglering, og en jordnøglering, og en miniatyrpyramide. Nej, det er en hat. Kan I se det, man? Nej, hvor døft. Det er en hat, man. Jeg håber seriøst, nogle af de der... by the way, jeg skulle lige til at sige det, ikke også? Der er faktisk en i jer derude, der skrev Torten. Torten, dem der besøger museet, ikke også? Det kaldes faktisk kunder. Tak for at skrive det. Jeg vil dog stadig sige, at det er... er det gidsler i det her tilfælde? Nej, det tror jeg ikke helt, det er, fordi de er jo frivilligt. Det er frivillige gidsler, okay? Men... Er det ikke kunder? Var det ikke lige kunder, det der? Så kunderne er gået hen og blevet medarbejdere, tror jeg. Ja, super. Okay. Ja, det var så alt det, vi kunne købe. Det var sådan en slags entré. Dessertkarusel, kan man måske kalde det her. Jeg kan ikke vente mere, Gudukudinder. Vi bliver nødt til det. Og så hvis vi lige har taget kig på det. Hvad står vores nuværende indkom på i mainområdet? Jeg tror, det også gælder for mainområdet. Second floor, man! Jeg sagde det, man! Så lad os lige se. Vores mainindkom står lige nu på 208. Hvor meget giver dinosauren? Og vi kommer selvfølgelig til at gøre dinosauren golden. Så selvfølgelig gør vi det, man. Vil du gerne købe T-Rex? Ja, det vil jeg gerne. Boop. Den er købt 600 Robux. 700, man! Det er gjort. Det er gjort, man. Prøv lige at dyrke den, man. Kan vi ikke lave den? Make golden. Lad os lige se. Så 208 sagde den. 209. Okay. Din dinosauren gav os ingen indkom. Eller hvad? Nej. Jeg ved, om den gav noget indkom. Men prøv lige at se. Golden dinosaur. Den er ikke golden, den der, man. Er vi enige? Det der, det er mere sådan. Det er en fesen dinosaur. Det der, det er ikke nogen golden dinosaur, jo.
hvad i alverden? Okay, det er en lille smule, føler mig en lille smule skammet over det der, at det der, det er sådan en golden dinosaur. Altså, det her, det er en silver. Det er en sølv dinosaur. Eller en perle dinosaur. Det er i hvert fald ikke en golden, okay? Så meget ved jeg. Og jeg er jo en, trods alt en ekspert på området, ikke også? Eller noget. 41.000. Okay, så ved jeg ikke rigtigt, om den der dinosaur, den gav os noget. Indtil videre, en lille tand skuffet, ikke også? Men det kan være, at mit humør lige rejser sig igen, når vi kommer til at bygge rumområdet. Det er i hvert fald det, jeg sådan har tænkt mig, ikke også? Vi skal op og bygge rumområdet. Der er en anden etage, som jeg lidt havde forudset. Ja, nu må vi se, hvor dyrt det bliver. Okay, så bliver faktisk allerede over 500.000. Hvilket er top dollar. Så paintings, space, Egypt, geography, og så lad os se, second floor. Boop. Den er købt. Hvor er second floor henne? Nå, vi skal en trappe, eller hvad? En stige, et eller andet. Jeg kan se, der er noget, der connecter der, sådan at, hvad, vi bliver nødt til at købe der. Jeg tror, det er nemmest køb, bare det er, at man unlocker det hele til second floor. Jeg ved det ikke, okay. Det er billige ting, vi kan lige så godt købe det. Jeg brugte lige vanvittigt mange penge der, man. Hvad, køb trapper. Vi har gjort det, vi kan komme videre til næste område. Nå, hvor bliver det godt, man. Dinosaur. Der er flere dinosaur ting. Var det det her tilkøbte vi? Okay, gutter, gå lige ned i kommentarfeltet til jer, der spiller den her museum. Eller det her museum hedder det. Torden, dansk, du kan det. Okay? Til jer, der spiller det her museum. Er det her noget, man skulle købe sig til? Eller fik man det her med? Er det gratis? Er det, jeg spørger efter? Eller fik vi det her med, da vi betalte de der 700 robux? Det er det, jeg spørger efter. Fordi det her, det er jo dinosaur habitatet. Lad os bare kalde det ikke også. Jeg ved ikke, hvad man kalder sådan noget på dansk. Dinosaur område er totten stop. Bare stop, okay. Okay, noget jeg synes, der mangler ikke også. Det er noget her om bagved. Jeg synes godt nok, der er tomt derom. Prøv lige at se, der er jo totalt tomt, men det kunne godt lige have været et bassin fyldt med ønskemønter. Så en lykkebrønd. Så kunne jeg lige tjene nogle småpenge, hister. 270.000 der. Jo tak. 119.000. 27.000. 47.000. Og 85.000. Bum. Alle vores monetas er officielt. Der mangler lige den her. 50.000. Sådan der. Okay, så det har vi lige nu. 626.000, vi kan bruge på hvad som helst. Men mit spørgsmål er lidt. Nu er dinosaur habitatet heroppe. Eller lad os kalde det ikke også. Hvor er rumor og tingelig? Fordi den er jeg super meget interesseret i. Men en dinosaur ikke også. Det skal jo selvfølgelig også have. Købe dinosaur ikke. Det der ligner kyllingæg. Hvad mener den? boy. Hvad er det her? Guld. Det er guld. Hallo. Vi lavede ikke det område for at lave guld. Vel. Eller på en måde gjorde vi. Men ikke sådan for at fremstille guld. Eller igen, på en måde. Ikke for at vise folk guld. Det er det, jeg prøver at sige, okay? Så dinosaurområdet giver mig ikke rigtig særlig mange penge. Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Jeg havde lidt håbet på, at det gav mere, ikke også? Men jeg tænker, det vi kunne prøve at gøre, ikke også? Det er at tage rundt uden omkring vores museum for at se, om vi kan købe rumområdet derude på en eller anden mærkelig måde. Det kunne faktisk nemlig godt være, at det var sådan noget udendørs område, vi havde kørt det. Med katapulter, rambukke og skjoldmure, alt muligt også. Jeg kan ikke lide, der er en vej herover. Fordi det må betyde, at der kommer mere denne vej. Øj, der hvad er det her? Men det, middelalderområdet, mand. Hvad i alverden? Vent lige et halvt øjeblik. Det betyder jo, at vi nok får hele det område til at bygge noget på. Vores museum bliver jo gigantisk. Hvad mener du? Det bliver jo en af de mest gigantiske museumer, nogen nogensinde har set i hele menneskehistorien jo. Og mig som sagde, at jeg gerne vil have, at vi bygger museet færdigt. Ja, det kommer ikke til at ske. Hvad, der er mange ting, men? Men så der er det her akvarium et eller andet herude af. Og altså, vi kan helt klart ikke grænse op til hans museum. 719.000. Jeg står med valget her, fordi alle tingene heroppe er jo vanvittigt dyre. Så står lidt med det valg. Vil jeg gerne f.eks. købe en dinosaur-fossil-stander? Det kommer nok ikke til at ske. Hvorfor vil jeg sgu? Desert! Hvad mener den? Det er ikke et nyt sted nu. Okay, jeg skulle lige til at sige med en. Så det er det ørkenområde. Det mener allerede, vi har en af, men fair nok. Så er der den her forest. Ja, og så... Så vi købe hernede af. Er det en dør, vi køber hernede? Det er det ikke. Det er fossiler til 1,8 millioner. Det bliver dyre og dyre. Jeg burde seriøst ikke have købt den der dinosaur. Eller burde jeg?
hvis man unlockede det område, så burde jeg helt klart ikke også. Men okay, så jeg tænker lidt, lad os stå FK her lidt, og så lad os få skrabet en masse bonita sammen. Om jeg lige har stået FK i rimelig lang tid nu, er det så nok lige. Jeg tror, det har været næsten 10 minutter tid. Og prøv lige at se, der er næsten 300.000 i dinosaurområdet. Og det må betyde, at alle andre områder, der er der altså også virkelig mange monitas, der bare venter på at blive opsamlet. Jeg ved ikke, er det en del af main-området? Det må det være, ikke også? Så det må være den yderste derude. Åh, næsten 1 million her, man. Allerede 1,8 eller 1,1 million. Ja, 1,18 millioner. Plus 3. Boy, der var mange monitas. Så det kan godt være, der var mange monitas. Men der var langt fra lige så mange monitas, som jeg havde håbet på. Vi kom op på 1,8. Eller 1,82 millioner, ikke også? Og for at det ikke skal være løgn, så tror jeg faktisk, der er noget her om os. Ja, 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 ja. Og så lige over 2 millioner. 2,9 millioner, gutter og gutinder. Eller 0,9. Så lad os lige se. Hvad kan vi købe for 2,09 millioner? Vi kan vælge at købe dinosaurstaneren her. Som jeg tror lidt bringer en kæmpe dinosaur. Skal vi gøre det? Gør det. Vent. Dinosaur fossil. 3 millioner. Jeg gider ikke betale 3 millioner. Hvorfor er det tingene skal være så dyre nu? Nu skal vi vende 1000 millioner over for vores dinosaurområde. Det bliver færdiggjort jo. Men fair nok, gudugudinde. Det er jo forvent. Okay, så lad os købe den her. Boy. Ovenlysvindue. Dyrk det alene, man. Okay, så jeg tror på, at der kan være en dinosaur herovre måske. Der kan være en dinosaur her helt klart også til 3 millioner. Så vi skal i hvert fald have skaffet 3 millioner. Men spørgsmålet er, skal vi have skaffet mere end det? Lad os lige se. 1,8. Dem kunne vi faktisk godt købe allerede forhåbentligvis. Vi mangler 20.000, så er vi der. Tror jeg. Eller 200.000. I hvert fald, vi lige ved at være der, gutter. Lige ved at... der kommer Lexbikes nogle gange i det her spil, ikke også? Det giver mig sådan et sjov. Vi har nok penge. Og lad os komme ned og få købt de fossiler. Fordi jeg tror, der dukker mere op. Fordi der er det en knap, ikke også? Og der er helt klart plads til mere end det. Så lad os prøve at købe. Ja, det var... den er vild, man. Prøv lige at dyrke den. Og lækken, der er tilbage åbenbart. Men prøv lige at se. Det er jo super nice fossiler, vi har at gøre med her jo. Okay, så der er nogle af de her ting, der er super awesome, gudukkenene. Ærligt talt. Men vi mangler stadig 3 millioner. Og det er nu Sauer Fossil 2. Så 3 millioner senere. Boy, jeg har kun collectet maleristedet indtil videre, og allerede har vi næsten 2 millioner, ikke også? What? Okay, det er måske også åbenbart maleristedet, der sådan tager hele listet. Jeg er faktisk en lille smule tvivl. Har vi 3 millioner klar? Vi mangler 800.000. Jeg tvivler faktisk på, vi har nok. Vi kan lige prøve at tage et kig herovre på geografistedet. Nej, vi har ikke nok. Vi mangler... 500.000, for vi kan få unlocket den der gigantiske ting. Eller om man kunne vælge at købe penge. Vi kan vælge at købe 3 millioner koster 3 millioner koster 2.000 Robux. Prøv lige at overveje, hvis det er 200.000 Robux, men. Nå, men så vil jeg bare stå FK lidt mere. Jeg troede ellers, jeg har stået FK nok. Jeg har stået FK i det, der ligner 13 minutter nu, ikke også? Det er åbenbart ikke nok, som i overhovedet ikke. Vi mangler stadig næsten... 400.000. Det gør vi faktisk. Vi mangler lidt over 400.000. Jeg bare gerne vide, hvad for en dinosaur, der kan stå på den her tynde pæl, man. Prøv lige at overveje, hvis det er en gigantisk dinosaur regnorm. Ja, aha. 3 millioner, man. Oh boy. Okay, så hvor er det, vi... Det her, hvor vi køber det også. Please, der er ikke flere dinosaur-ting. Er der det? Prøv lige at se den. Endnu en dinosaur-statue, man. Det ligner den første på en prik, udover... Vi skal ikke købe den der golden, fordi det der nede i gods, det var skam, det fik. Det var en sølvdinosaur. Men vi har sådan set unlocket for alle dinosaurerne. Nu vil jeg bare gerne lige vide, hvor er romerområdet? Det kan være, at det ved siden af for eksempel middelalderområdet og så videre. Så ved hvad, gudukkenen, jeg tænker faktisk lidt, at jeg vil stoppe dagens episode her. Hvis I kunne lide en episode, hvor vi fik sådan unlocket hele den samme område, ja, så smid videoen et like. Vi vil gerne se, hvor vi unlocker middelalderområdet eller akvarieområdet, alle de der syge områder der. Så skriv til mig ned i kommentarfeltet, smid videoen et like, hvis du nød dagens episode, og husk at abonnere på kanalen.